Jeg hedder Maria, og jeg er 27 år. Jeg går her på Social- og Sundhedsskolen i Esbjerg, hvor jeg er i gang med at studere til social- og sundhedsassistent. Jeg har arbejdet som ufaglært inden for ældreplejen, og så vil jeg ind og ansøge om at starte på grundforløbet, da jeg så, at de lige var begyndt at tilbyde online grundforløb. Jeg tænkte, at det ville give mig mulighed for at arbejde, stadig have mit arbejde ved siden af, og så kunne jeg gå i skole om aftenen, og jeg kunne tilpasse min dag, som det passede mig. Jeg synes, det var rigtig godt. Altså, det gav mening for mig. Der er masser af hjælp at hente. Det er på samme måde, som hvis du er i skole. Lærerne sidder online inde på Teams, og så kan man ellers skrive og ringe til dem. Altså, det kræver, at man selvfølgelig har en computer og noget IT-kunden, at man kan arbejde med det derhjemme. Det er jo meget selvstændigt. Altså, man har selv ansvar for sin egen læring. Jamen, du får nogle opgaver lagt ud, hvor der står beskrevet i, hvordan og hvorledes, hvad du skal, altså om den er skriftlig eller mundtlig, altså man kan optage film af sig selv, hvor man laver en form for fremlæggelse. Nu er jeg på skoleforløb 1B og har været i min første praktik, og her om 3 uger, der skal jeg ud i min næste praktik. Og jeg er kommet ind i den klasse, som der har både næsten sidelæns med mig, og jeg synes, det er rigtig godt. Jeg er glad for uddannelsen, og jeg glæder mig til at komme videre og lære endnu mere.